Her starter vores rejse fra Hamburg. Det emmer af god stemning og en iver efter at komme afsted. Første etape går mod Helsingborg, kun afbrudt af spisepauser. Og på dag 2 mod Oslo ændrer landskabet fuldstændig karakter, fra råt og gråt til hvidt og blidt. Det havde vi glædet os til. Vi nåede en detur forbi Ivanssons bilskrot i Bosnes. Det var en sjov oplevelse. Og på vejen derfra, så sørgede vi for lidt underholdning til de andre hold. Det var spejlglat, og vi var nødt til at skulle have snekæder på. Vi mødte senere på en badeanstalt med mange af de andre hold, blandt andet Team Tersel, og Mick tog sig en aftendukkert i Oslofjorden. Dag 3 stod på Ice Drift på en tilfrosset sø. PS, det er altså ikke Portalis på videoen her, hvis nogen skulle være i tvivl. Hardy fra How to Road Trip tryllede, men vores vandpumpe var stået af, og den er altså ikke til at skaffe fra dag til dag, så turen endte modvilligt her for både os og Portalis. Ny Volvo til at køre hjem i. En dybfølt tak